Hej, jeg hedder Christina Munk. Jeg er en af forfatterne inde på novellesamleren blogspot.com. Jeg vil gerne læse en af mine medforfatteres noveller op. Novellen er skrevet af Lene Reinsæt Koch og hedder Morgenmøller Elskov. Betragter min moders kærlighed i blikket det spæde barn i den nyindkøbte barnevogn. Hugger vognen blidt og smiler helt nede fra hjertet til det mest fantastiske væsen i verden. Mit barn. Eller vores barn. Alt sortner for mine øjne, svimles og søger febrist efter et holdepunkt at gribe fast i. Falder sammen, og tyngdekraften trækker mig mod jorden. Lukker begge øjne fast i, for at fastholde billedet af dig. Minderne kan ingen gøre krav på. Flashbacks glimrer forvirret gennem min erindring, om jeg bare kunne finde delete-knappen eller trække stikket helt ud. Mærker din hånd i min. Slender langs kanalen, ned ad oven gaden oven vandet. Nyder solen, der leger med fliserne og laver skyggedans i takt med mine lette skridt hen over brostenene. Sætter os på en bænk og lader tankestrømmen flyde væk hen over vandet og ud i den store verden. Ved jeg aldrig ville våge mig ud i den store verden uden dig ved min side. Ved ikke om jeg ville have lyst til at vende hjem igen, når nu vi først havde bevæget os derud. Hvor finder jeg en som dig igen? Det er et lykketrap, eller rettere, du fandt mig over køledisken i hjemmet ved dronning Louises bro, med begge hænder begravet i de frosne bær til morgendagens smoothie. Forelsket ved første blik, som en frase i en ugeroman. Pladask falder jeg lige så langt jeg er for dig, og ved, der ingen vej er tilbage til syndens hule. Lægger antropologen på hylden, og begiver mig ud i monogamiens verden helt uden tvivl. Mærker en spirende fornemmelse i æggestokkene, og den nedfrosne moderlængsel har startet sin optøgning. Barnevognstrinene veltilpassede møder i fast forhold er mit GPS-belæg. For du giver mit liv mening, og mandag morgen føles ikke længere som en uudholdelig start på en never-ending uge. Tværtom flyver tiden afsted med planer, drømme og visioner. Nyder blikkene for de forbipasserende, når de beundrende betragter vores forelskede udstråling, der maner al ondskab og utryghed i jorden. Vågner tidligere end ellers og hopper ud af sengen. Første stop er køkkenet, og dagen startes med et hurtigt tryk på kaffemaskinen. Duften af nybrygget kaffe og den blide spinden når ind til dit endnu sovende væsen. Så smuk som du ligger der i skæret fra morgensolens opvågning. Ærer dig blidt og følger din rygsnoning hele vejen til din underbuksekant med min fingerspids. Snuser næsen i dig og indånder din morgenduft. Skubber dig forsigtigt med min kolde næsetip. Du skutter dig og vender dit ansigt stadig halvsovende imod mig. Linker dig vågen og kysser mig godmorgen. Elsker i morgenmylder og nyder at travlhedens summe ikke rammer os lige i dag. Elsker at elske dig og med dig. Mit hjerte hopper en takt over, når jeg tænker på os. Holder fast og nægter at slippe taget i dig. Hører ikke, hvad stemmen siger, for skridt overdøver alle ord. Hæsheden overmander skridet, og jeg falder mod jorden. Ser dig. Du er så langt væk. Et minde på vej over horisonten. Nu kun et spirende skud som på en forårsgren, knækket over på midten og uden mulighed for at vokse og gro. Ror videre ind i min langsomt voksende mave. Et elskovsbarn lavet på en mandag i morgenmyldret. Tiden kører i ring, og det er ikke til at vide, om det er op eller ned. Livet set på hovedet giver lige så lidt mening, som set på almindelig vis. Ser dig som en sløret skygge med ryggen til. Dugnaket og mørk forsvinder du ud i horisonten. Kalder dit navn til min stemme må give op. Tårerne er for længst brudt
brugt op, klynger mig til mindet om dig, angst for, at du skal forsvinde helt. For hvert spark inde i min mave mindes jeg, hvad du ikke er iblandt os. Knuger dine kys til mine læber og holder fast i lyden fra din hviskende stemme. Forsvind ikke helt, men bliv hos mig og hold mig fast. Faste rammer og tryghed, som du lovede engang, blev knust på et splitsekund. Dine visioner og drømme for at skabe en bedre verden for os alle, du delte din skæbne med. Stærkere kræfter end vores kærlighed til hinanden og livet satte ind og tog over. En måned til et halvt år. Nyd nu hver en stund, og få nu det bedste ud af det. Alt sortner for mine øjne, svimles og søger febrilt efter et holdepunkt at klippe fast i. Men du er for svag til at holde mig oppe. Falder sammen, og tyngdekraften trækker mig mod jorden. Lukker begge øjne fast i, for at fastholde billedet af dig. Du ligger der og ser så lille ud, gennemsigtig og nøgen på det hvide lag. Flashbacks glimrer forvirret gennem min erindring, om jeg bare kunne finde delete-knappen eller trække stikket helt ud. Sidder ved kanalen i oven gaden oven vandet, alt imens slet er der gror og vokser indeni. Mærker et spark og lægger hånden på maven. Og et til. En bekræftelse på, at du stadig er hos mig. Og en dag snart vil jeg føde vores fælles barn. Og i dets øjne vil jeg møde dit blik. Og i dets smil vil jeg ane. Der er masser af gratis læseoplevelser at hente inde på novellesamleren blogspot.com. Rigtig god læselyst.